Nu vil jeg vise en lidt mere kompliceret måde at slantre på. Den er også rimelig nem, den her, men nu avancerer vi en lille smule. Igen har jeg målt op, og den her gang har jeg så 5 snore i 2 forskellige farver. Og normalt, nu er de ret korte her, men normalt vil jeg jo så gøre det, at jeg strækker armene ud til siden og måler fra den ene fingerspids over til den anden, og så får jeg et godt langt stykke. Til sidst så ender jeg med at samle det hele i en knude her, og så sætter jeg det fast. Og ligesom jeg har vist tidligere, så fungerer det sådan her. Jeg tager alle snorene rundt om enten den krog, eller det søm, eller det bordbind, jeg skal sætte det fast på, og så trækker jeg, her den ene side har jeg knuden, og den anden side har jeg ikke nogen knude, så trækker jeg der, hvor der ikke er nogen knude, igennem og strammer til, sådan så at knuden ender med at være heroppe ved det her søm, eller hvad man kan kalde det. Så fordeler jeg mine snore, således at de blå er den ene side, og de gule er den anden. Og så tager jeg snore på mine fingre. Og herover er det igen vigtigt, at der hvor jeg kun har 2, der har jeg så pegefingeren fri, og herover der sidder snorene således. Så tager jeg pegefingeren, så går jeg ind igennem den første, ind igennem den anden, og tager den bagerste og strammer. Skifter fingre, ind igennem den første, ind igennem den anden, og tager den bagerste og strammer. Pegefingeren fri, ind igennem den første, ind igennem den næste, tager fat i den bagerste og strammer. Ind igennem den første, ind igennem den anden, og tager den bagerste og strammer. Ind igennem den første, ind igennem den anden, tager fat i den bagerste og strammer. Og hvis man har set en af mine tidligere videoer, så vil man se, at det her det er næsten ligesom den første video, jeg lavede med en meget simpel teknik, bare ved at man nu har en ekstra snor, man arbejder med. Så bliver man bare ved. Kan vi lige ved et stykke tid, så vi kan begynde at se et mønster. Og nu begynder mønstret ligesom at vise sig. Skal vi se. Så kommer den til at se sådan her ud. Og den bliver sådan firkantet, kan man nærmest sige. Hvor den meget tydeligt fordeler sig sådan mellem det blå og det gule.